Der var for alvor gang i industrialiseringen, så det hele blev mere maskinelt. I takt med denne vækst i samfundet sås en tendens til urbanisering, altså hvor flere og flere mennesker flytter ind til byen for at arbejde. Tanken om arbejde og indtjening syntes meget lyserød, men der var bestemt en bagside medaljen under den her samfundsudvikling. Familier flyttede ind i meget små, hurtigt byggede efterhånden uhygiejniske boliger. Folk smed affald ud i byens rendesten, og rotter var bestemt ikke et sjældent syn. Arbejderne levede altså under ekstremt kummerlige vilkår. I tiden før det moderne gennembrud var samfundsstrukturen patriarkalsk opbygget. Det var manden, der havde det endelige ord og hang og tjente til føden, mens kvinden arbejdede hjemme i husholdningen. Samtidig var samfundet præget af kristendom og traditioner, men i årene omkring 1870 og frem efter skete der pludselig en forandring. I litteraturhistorien kaldes perioden for det moderne gennembrud, og fortaleren var Georg Brandes. Helt essentielt var det, at han satte problemer under debat. Folket begyndte at stille spørgsmålstegn ved Guds eksistens, og dermed anerkendte man Darwins teorier. Provoen over dem alle, Georg Brandes, bliver endelig udnævnt til professor. Brandes rager op som en mastodont i det kulturelle landskab, både herhjemme og i udlandet, selvom han er 60 år ved århundredeskiftet. Det er faktisk Brandes, der har banet vejen for de nye idealer om frie tanker, frie mennesker, fri sex. I årtier har han kæmpet mod alt det forstokkede og gammeldags. I sin mandagsklumme på Politikken kommenterer han alt, hvad der rører sig i tiden. Og selvfølgelig bliver det moderne spanderfører også forført af det nye århundrede. Naturligvis så jeg helst en sværm af originale ånder iblandt os, der omformede og berigede menneskelivet således, at fremmede folkeslag godkendte og tilegnede sig dansk kultur, danske tanker og danske institutioner. Men en særlig dansk indestængt kultur er en gammel jomfru, der ingen børn kan få, ufrugtbar til ubefrugtet. Lad os da aldrig stænge frøkornene ude. Vigtigt at nævne er, at demokratiet var blevet indført, så folk nu havde mere magt og kunne bedre tillade at ytre sig. Det moderne gennembrud var egentlig, at man gjorde oprør mod den gammeldags tænkemåde. Gud var ikke svaret på alt. Man gik over til at bevise tingene videnskabeligt og til den realistiske tankegang, som allerede havde været fremme i oplysningstiden og hos de gamle grækere. Man dyrkede også tanken om det frie menneske, der havde ret til at tænke, som det ville. Det kunne have en mening og en mulighed for at ændre samfundet gennem kollektiv indsats. Problemer Brandes satte under debat kan ses i billederne. Michael Ankers portræt af min hustru passede lige ind i kønsdebatten, og portrættet vakte skandale i udstillingsåret 1884. Det var ikke velset, at man malede sin gravide hustru, da det blev anset som noget meget privat. Michael Anker malede sin hustru som den moderne frigjorte kvinde, som hun var i hans øjne. Erik Henningsens maleri Barnemordet peger på et meget alvorligt samfundsproblem. Kvinder, der blev gravide uden for ægteskab, blev på grund af religiøse og moralske normer nødt til at skjule sin graviditet og skille sig af med barnet lige efter fødslen. Straffen var nemlig hård, hvis det blev opdaget. Dette billede viser den debat, der var om klasseforskellene i samfundet. De fattige mennesker smides ud af deres hjem, så rige mennesker kan flytte ind.